Hej, her ser I SchoolTube. Når I går på SchoolTube, så har I Photopea, der ligger her. Og det her, det er sådan programmet, det ser ud. Hvis vi starter med, hvordan man laver en fil, så kommer her vi fil og ny. Det vi er interesseret i, når vi skal lave print, man kan se heroppe, aftryk, det er så den dårlige oversættelse af, når man laver et print. Det, der er vigtigt, det er, at det, der står her, det er den opløsning. Herunder DPI, det hedder dot per inch. Den sætter vi til 200. Det er godt nok til, når man printer, at man ikke ser sådan en tydelig forskel. Bredden, egentlig så har jeg lovet, at man kunne printe 1 meter bred, men vi kan printe 90 cm, så 90 gange 200. Lad være med at bekymre jer om, hvis nu I allerede har oprettet en fil, hvor der står 100 gange 200, så er det fint. Så kan I trykke opret, og så har I en fil i den størrelse, I skal bruge. Få ting herover til venstre ligger alle jeres værktøjer. Herover til højre ser I manøvrering, kan man sige. Det, der er vigtigt, det er, at herunder det, der hedder lag, der kan I se sådan rækkefølgen på lagen. Det, der er lidt irriterende, det er, at det kommer sådan en størrelse, man lige sådan skal scrolle lidt ned, for at kunne se de ting, der er hernede i bunden. Hvis vi kan starte med, det bliver meget, meget simpelt. Jeg kommer bare til at vise, hvordan man sætter et billede ind, og hvordan man laver noget tekst. Den måde, jeg sætter billeder ind, og som jeg anbefaler jer at gøre, det er, hvis man går op i fil og siger åbn. Og så ved jeg ikke, hvorfor jeg lige skulle logge ind igen. Så uploader jeg fra min computer. Så uploader jeg her et billede, og egentlig så kan I se herover, at nu har jeg 2 projekter. Det her billede vil jeg gerne have ind på det her projekt. Det jeg gør, det er, at når jeg står i det her billede, jeg gerne vil bruge, så går jeg op i i marker. Undskyld, alt. Nu har jeg markeret hele billedet. Inden i redigere, så kan jeg sige kopier. I kan også se, der er en genvej. Jeg kommer ikke til at nævne genvejen, fordi det er lidt forskelligt fra PC og Mac. Men kopier. Ind i det her projekt kan jeg så sige redigere og indsætte. Så nu har jeg mit billede her. Det kan jeg flytte rundt med på mit canvas. Fordi det er et stort billede, så skal I have lidt tålmodighed, fordi det kan godt være lidt med at flytte det her rundt. Hvis jeg gerne vil redigere størrelsen på det her billede, eksempelvis, så kan jeg gå op i redigere. Og herunder, der er der noget, der hedder fri transformering. Der er også under noget, der hedder transformer, hvis man bare ved, at man kun vil skalere det. Det kan være en god idé, så strækker man det ikke mere i den ene eller den anden retning. Og nu kan jeg så skalere mit billede. Det er ikke hensigtsmæssigt at lave billedet større, fordi så begynder man at få nogle lidt forvredne pixels. I vil måske opleve, at nogle af jeres billeder bliver meget små. Det er altså sådan, det er. Så prøv at finde billederne i så stor størrelse, som I kan. Når man ligesom er færdig, så kan man trykke herop på V. Nu er det den størrelse, jeg skal have. I kan se herovre, der er de forskellige lag. Man kan ændre, hvilken rækkefølge de her lag de er på. Så det skal man selvfølgelig være bevidst om, hvad det man vil se øverst, det skal ligge øverst over den rækkefølge herovre. Men nu har jeg et billede. Jeg vil kort vise, hvordan, hvis jeg gerne vil have, at det her det for eksempel skulle være rundt, så kan man heroppe i det her markeringsværktøj, der ligger her under sin pil. Så kan I se, så laver den en cirkel. Og nu bliver det sådan, kan det blive en lille smule kompliceret. Hvis man trykker Shift ned, så laver den det uniformt, altså den laver den lige, altså helt rundt, lige meget i hver sin retning. Og nu bliver det sådan endnu mere kompliceret. Hvis man trykker Space ned, så kan man flytte den her markering, så det lige passer. Nu har jeg markeret det, jeg gerne vil have mit billede, det skal være. Men det, jeg har markeret, det er mit billede. Jeg vil egentlig gerne slette alt det her, der er lige udenom den her runde markering. Så kan jeg gå op i marker, invitere, altså så vælger jeg alt det udenom. Og så kan jeg bare trykke delete. Og så har jeg sådan et fint rundt billede. Lige nu har det markeret alt muligt omkring, så jeg går bare lige op i marker
og fravælge. Så nu er der ikke valgt noget. Og nu har jeg sådan et fint rundt billede af det her billede, jeg har sat ind. Tekst. Der er et T herovre i sit tekstværktøj. Og nu kan jeg bare klikke et sted, og så kan jeg begynde at skrive. Og umiddelbart ser det nærmest ikke ud, som om der sker noget, men det er jo fordi, det er virkelig småt. Størrelse 24 på sådan en kæmpe poster er ikke særlig meget. Kan man ikke lave større end 150, jo, kan man godt. Man kan bare skrive hop, størrelse 500 for eksempel, og så kan I se, så kan jeg markere min tekst. Herovre øverst er der sådan en pil, så nu kan jeg flytte rundt på min tekst. Hvis det er, jeg herovre dobbeltklikker på det her T, så markerer den al teksten, og hvis jeg så begynder at skrive, så sletter den det hele. Så nu kan man egentlig ved hjælp af de her få værktøjer lave rigtig mange ting. En sidste ting, jeg bare lige vil sige til jer, det er, at når man dobbeltklikker på den her tekst, lige her i sin højre side, så er der sådan et T og et lille T efterfølgende. Herinde er der en masse ting, man kan bruge til at rette sin tekst med. Eksempelvis så kan man klikke på den her, og så laver den all caps, hvis man har brug for det. Så her er der altså alle mulige redigeringsværktøjer til sin tekst. Men sådan er det en simple, hurtige måde at arbejde i det her værktøj med. Håber, I kan bruge det, og tage fat i mig. Eventuelt, hvis det er sådan, at der er nogle problemer, så kan jeg eventuelt lave noget ekstra video til jer.